Heinz, hvad kommer. Vi vil lave, i stedet for det der TMI-tag på den der vlog, fordi vores kamera slettede det hele. Det ikke er særlig flot. Så vi laver en flaskehalsen peger på, inspireret af Rasmus Brohave og hans ven Julius. Ja. Skud til det. Okay, det vi har er barbecue classic fra Heinz. Dilddressing fra Budget, fordi vi kan. Remoulade. Citronformage, skulle jeg til at sige. Citronsaft. Rødkål. Smør. Og klar med syltet fucking agurk. Dem skal jeg med. Bare her. Nå, vi starter. Sten, saks, papir. Nej. Sten, saks, træform. Okay. Svær. Og det skal tykkes. Ikke bare noget. Gumlæs og snus. Det er klart. Jeg kommer til at drikke. Nej, det er ikke så slemt som alt muligt andet. Er du sindssygt så meget? Og kunne det gøre svensk? Ej, så gider Nej, du tager det der er på skien der. Nu er det selv det der. Ej, okay, vent. Nej. Jo, vent lidt. Nej. Nej, Emma. Nej, jo. Ej, okay. Spis det der. Okay. Okay. Her. 3. Nej, du skal... Jo, kom nu. Så en pose der, vi har sådan rendet her. Jeg skulle ud i køkkenet og finde noget vand. Tænk på, det er risengrød med smør. Der er ikke sådan en klat smør i min mund, når jeg er risengrød. Ej, okay. Du Kom kan nu, finde Emma. noget, du burde tage det af. Slemt. Åh, det var fedt. Spis for det væsentlige. Jo, så længe du bare spiser det, der sidder der, så er det godkendt. Og det skal slutte. Ej, er det klart? Okay, det var Emma. 1 point til Emma. Det er 1 point til Emma. Så er det din tur til at spille. Nej, jeg fik helt op. Og jeg er ikke særlig crazy for at se Emma. Det kan man. Jeg hader rødkål overalt på jorden. Du må ikke tage sådan en ske. Nej, du sagde selv, at det var den der ske. Nogle gange skal man bare lade være med at sige ting og bare... Fuck for helvede, hvor det lugter! Der lugter bare flæskesteg. Jeg kan ikke lide flæskesteg. Det lyder som sådan en rigtig anti-juleperson. Ja. Det er ikke fint. Lidt meget. Det er ulækkert. Der er sovs i. Sådan. Nej, sådan. Ej, jeg knækker mig. Okay, jeg skal spise så meget fucking kram. Okay. Ej, lukker du ikke. Du ikke stå og stinker. Ej, hvor er det klovn! Det var ikke dig, der skulle tage Skal man tykke det og slutte? Ja. Det gør det. det. Fra, at du lige var kastet op, ikke? Så. Jeg kan ikke op sådan. Nå, så smil det. Tag det helt på en gang og slug det eller sådan noget. Bare ned med det. Er du klar? Åh, jeg er klar. Hvor ulækkert. Ej, hvor klam. Jeg forstår ikke, at mennesker, der kan rødkål. Føj for en i helvede, det er ulækkert. Okay, jeg er klar. Okay, Emmas lige Thomsen, er du klar? Nej. Det var godt. Barbecue-sauce! Ja, jeg gør det lige selv. Fordi du kommer bare til at tage på mig på. Nej, det er bare... Ej, det lugter sikkert.
korrekt. Det lugter bare svin også. Det er bare så stegt gris. Nej. Nej. Emma, du bestemte også med min. Gør det dog ikke under den. Jeg skal jo gøre det her shit, det går sgu ned på bordet. Gør det. Nej, gør det. Vi skal have mere end det der. Sådan der. Jeg tager ikke mere, det er så klart det der. Åbn munden så. Det er klart, nej. Kom lige med noget creme papir for mig til. Papir? Ja. Det er klart. Jeg håber, I sætter den af døddressing her, der må lave. Kom nu. Ej, det stikker bare af creme. Så luk næsen, så kan du heller ikke smage det. Ej, hvor er det klart, det der. Ej, okay. Godt. Vent lidt på nu. Ej, vil du gå hen et glas vand til mig? Jo. For det her, det kommer til at virkelig... Så æd det! Jeg glas vand. Ej, hvad vil jeg? Kan man ikke dø af det? Bare spis det der. Desværre, det er ikke en undskyldning, men helt sikkert det. Vi har lidt travlt på videoen, så det ikke bliver Værsgo. fucking dressing. Jeg kan kun lide det på laks, så jeg kan ikke lide laks. Ej, lad os lige helt tror, det kommer fra gammel. Er det for gammel? Det er ingen undskyldning. Ej, det gør det, ej. Ej, kom nu. Det der var sikkert også for gammelt, mand. Det lugter bare lort. Den er vedgået sikkert. Vi sidder så spiser gammel mad, det er sådan lidt. Jeg spiser kun den lille stik revelort. Han kan jo sidde og æde rødlort. Rødlort. Revelort. Det smager af gammel McDonald's dressing. Og det gør det bare. Nej, jeg står der fucking tomme barbecue i munden. Det er jo klart. Fuck, jeg synes agurk. Emma, hun hader syltede agurker. Hun brækker sig det, så snart hun spiser det. Jeg ved ikke, men det tror jeg. Ej, så jeg kan ikke få glasset op, mand. Sådan. Og jeg vælger lidt agurk. Ej, lå, jeg tager kun en bid af den. Jeg skulle sgu ikke spise den. Så derfor jeg vælger en lille agurk. Jeg vælger en lille, og så skulle du bare... Ja, her er der sådan en lille wiener. Ej, det sagde jeg ikke. Okay, vi tager sådan en stor agurk, så er det nemt at tage en bid af, så knækker den ikke så let. Er du dum en agurk, mand? Her. Og er der sild på? Bild. Det hedder ikke sild, Nej, det hedder dild. Du drypper! Nu er det med at lugte af Ja. det. Ej, enormt på. Hvorfor er der hav på? Altså, der er jo det der tang på. Så fjern det der tang. Hvor fanden kommer de her fra, altså? Syltede agurker, det var sådan små agurker, der lagt i sageret. Ej, kan vi ikke lige bide det der af? Fordi det er lidt klamt at spise. Nej, spil. Ej, det skal jeg altså lige sådan der. Fordi ellers kan jeg ikke få den ud. Ej, det er dårligt lys, ja. Stag. Kan vi gøre det noget? Ja. Ej, hvor stinker. Ej. Det gør det bare
Ej, hvor det lugter. Ej, det er virkelig klamt, seriøst. Det er virkelig ulækkert. Så står det mellem remoulade og citronsap. Citronsappen, den er ikke. Og det er altså ikke slemt overhovedet. Noget af det. Ikke i forhold til det andet. Men det er dig, der skal finde for mig. Og citronsap også lidt bedre. Nej, så får jeg det. Hvorfor er det klamme ting? Fuck, jeg føler mig heldig. Det er helt skægt så. Det tror jeg, det sker. Ej, jeg stiger. Okay. Damn. That was slemt. Fuck, hvor var det surt. Ej, hvor var det ulækkert. Jeg kan godt mærke smerten. Så slutter jeg det. Ej, hvor det her klamt. Er det ikke helt? Jo. Skal så. Det er noget vandigt. Og det hele er udryddet. Vi har en sodastream med en flaske tilbage. Nope. Det var vores lille eat nasty food. Hvad hedder man? Flaskepelsen pejbo. Flaskehalsen pejbo. Ja. Tak fordi I så med. I må gerne kommentere, nu ved jeg godt, der sikkert ikke er nogen, der kommenterer. Men kommenter, hvis I synes, vi skal lave en klam challenge mere. Eller ikke en klam challenge, hvis I har en challenge mere, vi skal lave. Og så må I bare have det godt. Ha' det godt. Og så må I have it nice. A little bit of misfit banter, a little bit of JoJo dancer. Ej. Okay. Hej. Wait.